cirka hey, dig en, hey, en vin. Velkommen til den her video. Det er... Lak, hvad mener du, din svans? Ja, det er Capri. Altså... Nu har jeg så mødt Capri. Capri. Ja. Vi står hjemme hos Helene lige nu. Og vi er gjort klar til at gå i byen. Vi skal i byen, og vi skal ud og drikke, skal vi ikke? Og vi skal måske også på det, vi kalder for en scoretur. En tystur. Vi skal på en scoretur, og du skal ikke slukke kameraet. Vi er lige i gang med vores første del af vloggen i aften. Der kommer til at være mange flere opdateringer. Ja. Vi opdaterer mindst en gang hver time. Ja. Vi skal sikkert på Irish, skal vi ikke? Det skal vi se, det er. Og jeg hedder ikke Hans i aften, jeg hedder Christoffer i aften. Ja, fordi det er ikke, der har fået et ID. Ja, nå, ja. Vi kan også godt bare sige det, som det er. Ja, ja. Jeg har fået et ID, faktisk. Ja, men det er det, som status lyder på lige nu. Vi har det egentlig rigtig godt. Jeg er ikke specielt fuld. Det er det ikke. Men jeg skal nok komme. Jeg kommer derhen, bare roligt. Han har sko på. Ja, men Hans er den på højde med mig. Vi ses nok på den anden side, gør vi ikke? Ja, vi ses. Altså, jeg tænker, vi en opdatering... I får lige lov til også at hilse på Pelle herovre. Ja, han skal med til byen. Hallo. Og my name is Capri, and my name is... I fuck you, bitch, ja. Yeah. Men vi ses. Vi ses lige om lidt. Hej, hej. Hej, hej. Ja. Så er vi så indenfor. Nu er vi inde hos Helene, jo. Vi har lige været udenfor. Ja, det så vi jo også lige før, faktisk. Ja, nu er vi indenfor igen. Ja, og jeg har low-key taget skortrøjen på i dag. Den er sku' på smuk. Ja, vi har det godt. Ja. Vi står og nyder livet. Ja, ja, der er gang i den, og der er beerpong og alt muligt. Der er super meget gang i den. Vi er lige trådt tilbage til for dem her status til jer. For sådan at få stedet roligt. Vi er stadig hos Helene. Vi regner med nok at tage til Irish om noget. En halv time, time. Halv time, time, ja. Ja, så skal vi derind. Og vi håber, vi kan komme ind. Vi håber, vi har det fucking godt der. Vi håber, vi... Altså, vi kom ind i går, hvor vi havde det luksus. Ja. Altså, pænt luksus. Jeg vil gerne lige sige skud til... Risa. Der kommer Capri igen. Nu kan vi se med, med lys på. Hej! Hej, Risa. Så har vi også mødt hende. Vi laver lige en update her. I skal lige huske at like videoen. Ja, like og del. Og subscribe. Og så og smid en kommentar om, hvad I synes. Ja. Det vil gøre os rigtig glade. Hallo, Brito, til mænd. Og hallo, drop nu lige like der. Altså. Drop liket. Smid nu lige like. Smid et like. Ja. Det vil gøre os rigtig glade. Det vil sætte meget pris på. Okay, jeg må give Hans en flad for hvert like. Det er i orden. Lad os sige det. Og vi laver en update om det, bare roligt. Capri. Det er en aftale. Det er aftale. Vi ses lige om lidt. Hej. Okay, vi står her igen. Nu har vi ramt stort tog. Næsten stort tog. Ja, næsten stort tog. Vi står i Mejlgade foran Sunset. Hej. Sigrid. Hej. Vi er i gang med at vlogge, Sigrid. Det er Sigrid. Hej, sig hej til vloggen. Hvad er det til? Det er til vloggen. Det er bare sådan til vloggen. Til vores YouTube-kanal. Ej, hvor hyggeligt. Hej. Ja, hej. Okay, vi opdaterer lige om lidt. Hej, vloggen. Vi kommer ind nu ned i det, og det er fucking fedt, man. Ja, hold, vi løber ind. Ja, det er fucking godt. Der er ikke nogen vagter. Gå sådan, at jeg tager den vagt. Gutter, vi skåler for bloggen. Vi skåler for bloggen. Så vi har det. Skål for bloggen. Okay, vi er lige nu inde på Irish. Vi har det fucking godt. Mig Helga, drikken Max, så vi løber ind i stedet for. Ja, vi er tre i aften. Vi bliver fucking Ballando. Det er meant to be. Be suicidal, suicidal. Say it's over, girl. Beautiful girl. Ja, vi laver en update lige om lidt. Suicidal, ses på den anden side. Vi ses på den anden side. Hej igen. Vi er tilbage. Det er 10 shots hver nu. Ses på den anden side. Jeg mener faktisk kun 5 shots hver. Nice.
Det er ordentligt, men det er ordentligt, hold. Vi ses på den anden side. Okay, Holger, okay, han er... Okay, vi kommer til fysik. Holger har valgt at sige nej tak til aften. Ja, han vil hjem, hjem nu. Det er blokken, vi snakker. Jeg skulle... Okay, jeg skal hjem. Vi slutter her, fordi Holger, Holger er gået lidt død. Og det er den sidste blok. Og det er den sidste, ja. Jeg kan godt tage ham til Siret. What's up, dog? Ja, nej, for Odd Gymnasium. Holger, Holger, Holger. Nej. Yes, ja, jeg skal nok... Ja, det kan være, at lave en update på vejen hjem. Men fra Hans og Holger. Holger. Så der, siger vi farvel nu. Jeg er på vej hjem til den update til dig. For jeg skal hjem på et tidspunkt, jo. Også til den update til dig. Og sender den til dig. Bare på Facebook. Det gør vi. Vi laver begge to en update på vejen hjem. Det er bare hjem, så sender en update. Bare lige for men vi siger ordenskyld. Farvel nu. For god ordenskyld. Det tager mig en halv time. Men det er fordi, min far siger aldrig, at det er hjemme. Jamen, jeg er en dreng, det er ja, det er også derfor. Det er virkelig voldtaget. Men prøv at høre. Hej, piger. Hej. Husk at like og subscribe. Ja. Fyr det. Okay. Smid et like. Smid et like. Vi ses på den anden side, gutter. Hej. Okay. Lille update fra Holger. Jeg er på vej hjem. Jeg står lige og hører lidt musik. Har det godt. Hansen gad ikke at følge med mig hjem, så jeg bliver nødt til at lave den her update alene. Jeg har det godt. Jeg er hjemme om nok 5 minutter eller sådan noget. Jeg får alt det her redigeret sammen i morgen. Og I kommer til at se det hele. Det har været en god aften. Det har været en meget fin aften. Ja, hvad er der ellers at sige? Altså, jeg håber, at I alle sammen har liket og subscribet. Er jeg stiv? Jeg ved det sgu ikke, altså. Jeg har drukket lidt. Drukket det, man skal. Ellers så har jeg det vel egentlig fint, ikke? Jeg fryser ikke. Det er også vigtigt. Jeg bliver ikke syg i morgen. Jeg har det egentlig godt. Tror det er det? Måske kommer Hans med en update. Ellers så skulle jeg hilse fra dem alle sammen. Hele banden. Alle har det godt. Hans har det helt sikkert også godt. Vi håber på en update fra ham. Hans, kom med den update nu. Jeg ruller den, hvis den kommer nu. Vloggen. Jeg er på vej hjem. Holger han er allerede hjemme. Så vi kan ikke lave en vlog sammen. Men vi har det jo faktisk okay. Okay, lidt dårligt. Men okay. Jeg sagde, at vi fester for evigt vloggen. Eller vloggen hedder det jo. Men over and out for Holger og Hanses vlog. I får det her nok sådan på mandag, tror jeg. Og det er jo faktisk fredag i dag, hvis jeg skal være... Nej, lørdag, hvis jeg skal være helt... Nej, søndag, hvis jeg skal være helt ærlig. Hej. Jeg siger like og subscribe herfra. Smid en kommentar om, hvad I synes om videoen. Del den, hvis I har lyst. Vis den til jeres venner. Håber, I alle sammen har det godt. Og jeg siger farvel herfra. Hej.